jeg fik et kæmpe smækkys i dag af manden her, der går og pusler bag ved mig. Niel, han er i gang med at gøre klar herude til mig. For igen en dag kommer der nogle tabeller. Og smækkysset, det fik jeg, fordi jeg endelig fandt vores yndlingskage, så købte en af dem til ham. Fordi det duer jo ikke til mig. Jeg er stadigvæk på detox. Men det der med at holde Nielen munter, det er faktisk ret vigtigt. Det er ham, der skal hjælpe mig med at finde på nogle rigtig lækre retter. Fordi, vidste du, at selvom man er på detox, så behøver man faktisk ikke at spise kedelig sellerisalat, som jeg faktisk har gjort lidt de sidste aftener til aftensmad. Man kan lave alt muligt. Og nu er vi ved at være lidt mere sådan overskudsagt omkring det her, så vi eksperimenterer lidt. Vi læser. Det gør Niel. Og det var derfor, den der kage, den kom ind i billedet. Niel, han blev simpelthen bare nødt til at blive holdt lidt i gang der med en god kage, også selvom jeg ikke kan få den. Jeg håber også, at du har nogen, der støtter dig i din valg, uanset om du er på detox eller ej. Og så håber jeg øvrigt, du bare kommer ud og får en god dag. For prøv lige at høre, fuglene de synger faktisk.